Hvad er det egentlig, der driver dig, Jørgen? Min kone, hun drømmer om at få en svømmepøl derhjemme, så hun kan køle lidt af, når jeg kommer for sent hjem fra træning. Men nu har jeg aldrig tabt en kamp. Men jeg kom på andenpladsen et par gange. De store kampe lader vente på sig, hva'? Måske du skulle se, om du kunne tage nogle flere vagter på hver efter. Du bliver ikke en bedre bokser, jeg svejs dobbelt så mange år. Er du blevet fyret? Er det det, jeg hørte dig sige? Der er ikke noget, der er så skidt. I kan godt få noget, så... Du kunne jo heller ikke bokse for evigt. Der er kun en, der beslutter, hvornår Jørgen siger stop, og det er Jørgen. For at notere jer navnet, Ayub Kalule. Han bliver med sikkerhed fremtiden inden for dansk professionel boksning. Jørgen. Træning er udsat. Men jeg træner altid kl. 17, så... Ayub får gæsteværelse hjemme ved os lidt. Ja, hvad gør? Ja, og vi skal lige snakke lidt om økonomien igen. Mogens, hvad med? Kommer ikke ud af mit husholdningsbudget. Han har en kone og en dat. Nå, skal I måske også bo her? Jørgen tester, you shall feel like home. Det er ikke nok, I leger et værelse ud. Som det ser ud nu, så kan I ikke beholde huset. Medmindre der sker noget drastisk med jeres økonomi. For en tilkamp. Hvad siger du til at blive europamester? Jeg siger ja tak. Ikke, Jørgen? Altså, Danmarks Radio betaler ikke en formue for at se gamle Hansen kravle op i ringen og få en på lampen. Og så tak for i aften. Hallo. Det forlyder, at Jørgen Hansen har været i koma 4 dage. You are more scared than anybody before you enter the ring. But you do it anyway. And that makes you the bravest man I have ever seen. Det er det dummeste. Der er sgu da ingen, der tror på, at Jørgen Hansen har en jordisk chance. What is the voice in your head telling you? Jørgen! Den ene siger, at jeg taber kampen. Gamle! Den anden siger, at jeg taber kampen i første omgang. Hansen!